Hey venner! I dag skal vi dykke ned i en fascinerende fortælling, der udforsker dybe filosofiske og teologiske spørgsmål om tro, viden og menneskets ansvar. Vi kalder denne session Sandhedens spejl, en historie om visdom og forståelse. En gang sad en anerkendt lær ved navn Nader i en moské, omgivet af sine studerende. Han holdt et foredrag om komplekse emner inden for religion og filosofi. Blandt tilhørerne var en bemærkelsesværdigt vis mand ved navn Hassan, kendt for sin skarpe intelligens og uortodokse tilgang til at afdække sandheden. Hassan lyttede opmærksomt til Naders ord. Nader underviste blandt andet om Guds natur og sagde til sine elever: "Nogen hævder, at Gud ikke kan ses, hverken i denne verden eller i det hensidige. Men jeg undrer mig, for hvordan kan noget eksistere og være så mægtigt, hvis det ikke kan ses af øjet?" Han udtrykte dermed en undren og en tvivl om, at en usynlig Gud kunne være fuldkommen reel, og insinuerede et krav om, at Gud burde kunne ses. Han fortsatte med at forklare andre synspunkter og sagde: "Satan er skabt af ild. Hvordan skulle helvedes ild så kunne skade ham? Ild kan da ikke skade ild." Og endelig forklarede han en tanke om menneskets handlinger. Mennesket har ingen fri vilje. Alle vores handlinger er bestemt af Guds vilje, og derfor er vi ikke personligt ansvarlige for det, vi gør. Hassan, der havde lyttet med stor koncentration, trådte nu frem. Han samlede en lille sten op fra jorden og kastede den direkte mod Naders hoved. Stenen ramte den lærde, som udstødte et smertefuldt skrig og holdt sig til hovedet. Fuld af raseri og smerte rejste Nader sig og skyndte sig til dommeren for at klage over Hassan. Dommeren lyttede tålmodigt til Naders historie om den uforståelige handling. Da det blev Hassans tur til at forklare sig, vendte han sig mod Nader og sagde roligt: "O dommer, denne mand påstår at have smerter og klager over uretfærdighed. Men han lærer sine studerende, at man ikke kan tro på noget, man ikke kan se. Han spurgte, hvordan kan noget eksistere, hvis det ikke kan ses? Nu, hr. Nader, kan du vise mig den smerte, du føler? Kan jeg se den? Hvis jeg ikke kan se den, hvordan kan du så hævde, den eksisterer og er årsag til din klage?" Hassan fortsatte sin argumentation. Denne mand påstår også, at ild ikke kan skade ild, fordi de er samme substans. Han siger, at Satan, skabt af ild, er immun over for helvedes ild. Men hvis det er sandt, hr. Nader, er du skabt af jord, og stenen er også skabt af jord. Hvordan kunne stenen så skade dig, når den er samme substans som dig? Til sidst, med en endnu mere alvorlig tone, sagde Hassan: "Og så påstår denne mand, at vi ikke er ansvarlige for vores handlinger, da alt er bestemt af Guds vilje. Hvis mine handlinger altså er forudbestemte af Gud, og jeg ikke har nogen fri vilje, hvorfor klager han så til mig? Burde han ikke klage til Gud, hvis det var Guds vilje, at jeg skulle kaste stenen?" Dommeren, der var forbløffet over Hassans logik og måde at bruge Naders egne argumenter imod ham, fandt Hassan uskyldig og lod ham gå fri. Historien sluttede her, men spørgsmålene, den rejser, har genlyd gennem tiden. Nu hvor vi har fået en fornemmelse af emnet gennem historien om Hassan og Nader, lad os dykke ned i de principper, der ligger bag den, og de dybere implikationer af de spørgsmål, der blev stillet. Den første centrale diskussion var spørgsmålet om Guds syn. I historien udtrykte Nader tvivl om, at Gud kan eksistere, hvis han ikke kan ses fysisk, og dermed underforstået, at han måske burde kunne ses. Den vismand Hassan imødegik dette ved at påpege Naders usynlige smerte, en smerte, der utvivlsomt var reel for Nader, men som ingen andre kunne se. Dette illustrerer et afgørende teologisk princip. Guds eksistens er ikke betinget af vores fysiske perception. Vi kan ikke se Gud med vores jordiske øjne, hverken i denne verden eller i det hensidige. Gud er transcendens, uforgribelig og uendelig, og vores begrænsede sanser kan ikke rumme ham. Hans eksistens er åbenbar gennem hans skabelse, hans tegn og gennem intellektuel forståelse og åndelig erkendelse. At hævde, at noget skal ses for at eksistere, er at begrænse virkeligheden til kun det materielle, hvilket ville udelukke utallige abstrakte koncepter som kærlighed, retfærdighed, tanker og bevidsthed, som alle er reelle, men usynlige. Gud er hævet over alle materielle begrænsninger og kan ikke fattes gennem fysisk syn. Han er den skabende, ikke det skabte, der kan betragtes. Dernæst behandlede historien spørgsmålet om straffens og skabelsens natur, specifikt med hensyn til Satan og helvedes ild.
Nader argumenterede for, at da Satan er skabt af ild, kan helvedes ild ikke skade ham. Hassan udfordrede denne logik ved at påpege, at hvis Nader, skabt af jord, kunne skades af en sten, der også er af jord, så holder argumentet ikke. Den dybere indsigt her er, at selvom noget er skabt af en bestemt substans, betyder det ikke, at det er immunt over for den samme substans i en anden form eller kontekst. Helvedes ild er ikke en almindelig jordisk ild. Det er en guddommelig straf, skabt af Gud med en specifik hensigt og virkningsmekanisme. Den virker ikke kun på det fysiske plan, men også på sjæleligt plan, som et udtryk for Guds retfærdighed. Målet med straffen er at rense og opdrage, og dens effektivitet er ikke begrænset af de materielle love, vi kender. Ligesom en mur af tegl, der er skabt af jord, kan ødelægges af en bulldozer, der også er lavet af materialer fra jorden, således har helvedes ild en unik og guddommeligt bestemt evne til at påvirke dem, den er bestemt for, uanset deres oprindelige skabelse. Endelig adresserede historien det komplekse evne fri vilje versus forudbestemmelse. Naders oprindelige påstand var, at mennesket ingen fri vilje har, og at alle handlinger er forudbestemte af Gud, hvilket fritager os for ansvar. Hassan modbeviste dette ved at sige, at hvis hans handling, kastet med stenen, var Guds vilje, burde Nader klage til Gud og ikke til Hassan. Dette fremhæver en vigtig forståelse. Mennesket er udstyret med fri vilje, evnen til at vælge og træffe beslutninger. Guds alvidenhed betyder, at han kender alle vores valg, før vi træffer dem, men hans viden tvinger os ikke til disse valg. Gud giver os kapaciteten til at vælge, og inden for denne ramme er vi ansvarlige for vores handlinger. Guds vilje manifesteres i, at han har skabt os med frihed til at vælge det gode eller det dårlige, og at han vil dømme os i overensstemmelse hermed. At benægte fri vilje ville fjerne al moralsk ansvarlighed, gøre guddommelig befaling og forbud meningsløse og ugørlig hele konceptet om belønning og straf i det hinsidige. Vores handlinger er vores egne valg, og vi bærer konsekvenserne af dem. Gud har fastsat rammerne for virkeligheden, men inden for disse rammer har vi en reel, men begrænset frihed til at handle. Sammenfattende viser historien om Hassan og Nader os, hvordan dybe filosofiske og teologiske principper kan udforskes og forstås gennem logik og visdom. Hassan brugte sin modstanders egne argumenter til at demonstrere, at Guds eksistens er uafhængig af synligheden, at guddommelig straf overskrider materiel oprindelse, og at mennesket har fri vilje og dermed fuldt ansvar for sine handlinger. Det var en lektion i at se ud over overfladen og forstå de sande implikationer af ens egne overbevisninger.